65. Jeg så nissen. Så du nissen? Hvor er det? Jeg så nissen. Nej, gjorde du? Han er der. Så du næsten? Ja, mig igen. Nej, det er fandme løgn, det der. Det er simpelthen ulovligt. Han er der. Er det rigtigt? Ja. Skal vi gå hen og lukke op og se, om han er der? Hvem er det? Hvem er det, Joseph? Nissen. Det er fandme ikke for nogen fremme, at Mia hun har det på den måde der. Så det er utroligt, altså. Helt utroligt. Det er derovre. Så åbner står der. Skal vi åbne døren? Ja, Alle mor er bange for ham. Goddag, julenæse. Josef, bliv her. Jeg er bange. Jeg er reddet. Glædelig jul alle sammen. Har vi nogle søde julebørn Ja, vi herinde? har en sød juledreng her. Tror jeg, måske. Hvad hedder du? Josef. Hedder du Josef? Du er da et sødt navn. Skal vi se, om vi har en lille bakke? Kom herhen, Josef. Nej, hvad står der i den pakke, tror du? Vær så god, Josef. Har du ikke lige spurgt ham, Glædelig hvor jul. hans rensdyr er henne? Hvor er det? Hvor er det rensdyr henne? Og din skane? Vi holder om på taget derovre. Okay. Kan man få den at se? Jeg ved ikke. Han skal nok skynde sig, tror du ikke? Jeg tror, han har dårlig tid. Jeg tror, det er en dårlig tid, skat. Jeg tror, mor også. meget travlt i aften. Mange. Jeg stokker nok sådan. Jeg har ikke så det. Den har været helt fyldt med pakker. Den der store pose der. Glædelig jul alle sammen. Glædelig jul. Ho, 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 ho. Det er Ho, ho, ho.